Globaliseringen har betydet, at verden er blevet mindre, og vi har nemmere ved at kommunikere med hinanden på tværs af verden. På grund af danskernes høje krav til løn, så lukker fabrikker på stribe i landet, netop fordi de ikke kan opfylde medarbejdernes krav til lønnen. Vi ser en større tendens til, at fabrikkerne lukker i Danmark og flytter produktionen til billigere lande, som f.eks. Tyskland. I Tyskland har medarbejderne ikke lige så store krav til løn, og vil gerne arbejde under andre forhold end de danske medarbejdere. Derfor er det attraktivt at flytte produktionen til andre lande, men det resulterer så i, at mange danskere ender som arbejdsløse, fordi der ikke er job til dem. Og derfor må de gå på kontanthjælp. Så problemet ligger i, hvad skal man gøre i Danmark for at beholde arbejdspladserne og medarbejderne på arbejdsmarkedet? Det såkaldte green card giver højt uddannede udlændinge mulighed for at komme til landet og få et godt arbejde i Danmark, men virkeligheden er helt anderledes. De mange udlændinge, som kommer til Danmark, ender ikke med deres drømmejob, og det er job, som de har uddannet sig til, men et dårligt job, som f.eks. kioskejer eller opvasker. De bor i øvrigt under elendige forhold. Danmarks beskæftigelsesminister Mette Frederiksen mener, at man skal have højt uddannet arbejdskraft fra udlandet for at klare sig på det globale marked, og derfor skal man ændre den green card-ordning, så den gavner de veluddannede udlændinge, som kommer til Danmark for at få deres drømmejob.